YouTube. Mit navn er Rasmus, og det her det er et af mine første gameplays med Morgenmorfar 3. Så jeg vil fortælle lidt om mig selv, og hvad jeg vil lave her på YouTube. Men jeg vil gerne fortælle jer, jeg er jo sådan set lidt ny her på YouTuber. Jeg har ikke lavet så mange videoer her for tiden, men jeg startede med at lave tutorials med Minecraft. Det startede jeg med i går. Så nu vil jeg nok lave lidt gameplays med Morgenmorfar 3 og måske lidt GTA og lidt af det. Men jeg sender godt nok optager lige nu, mens jeg spiller. Det er godt nok live. Men jeg har vist ikke mere at sige, så jeg synes bare, I skulle nyde gameplayet. Vi ses. Take no prisoners, comrades. You're taking the lead. Predator missile inbound. You're confirmed. Explosive decoy on the way. UAV online. Heads up, enemy UAV spotted. Care package on the way. Enemy UAV spotted. UAV online. Enemy UAV spotted. We've lost the lead. Care package on the way. We've taken the lead. UAV online. UAV
Recon standing by. Repeat, UAV recon is enemy sound detected. UAV recon standing by. UAV online. Friendly Predator missile inbound. Friendly Predator missile inbound. Friendly Predator missile inbound. Deployment. UAV online. UAV online. Care package on the way. Care package on the way. Predator missile ready for deployment. Friendly Predator missile inbound. Friendly Predator missile inbound. Explosive decoy on the way. Friendly AH-6 Overwatch inbound. Som I kunne se, så gik det jo ikke så godt for mig, men her til slut, der vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad det er, jeg bruger for hardware og alt muligt. Min computer, det er en HP Pavilion G6. Så min mus, det er en Logitech G400 gaming mouse. Så mit headset, det er et SteelSeries 4H. Og så har jeg vist ikke andet at sige. Tak fordi I så med ved første gameplay. Håber jeg laver lidt flere. Tak fordi I så med.